jeg håber, I har det fantastisk, for det har jeg, og jeg skal til London, og jeg vil tage jer med. I dag bliver bare en transportdag. Jeg skal fra Randers til Aarhus, og så mødes jeg med Emma i Aarhus, som jeg skal rejse med. Og så skal vi fra Aarhus til Københavns Lufthavn, og så flyver vi fra København af i aften. Grunden til, at jeg måske lyder lidt mærkelig og har halstørklæde på og ligner en røv, der er træt af skide, rent ud sagt, det er fordi, jeg har været syg siden onsdag. Virkelig syg, og i dag er det lørdag, så det vil sige, at jeg har lagt syg 3 dage. Så det er derfor, jeg har halstørklæde på, og jeg har striktrøje på. Det er bare så træls, fordi jeg er gammel. Du ved, når man skal til London, så vil man gerne være smart i en fart og have det fedeste tøj med og sådan. Men jeg bliver også til min vinterjakke med min vintersko for ligesom at holde varmen. Men fuck it! Bare så længe jeg kommer afsted, så følg med. Status er, at mit tog er en halv time forsinket, så nu har jeg fået min far. Er det mig? Jeg har fået min far til at køre til Aarhus, hvor jeg skal nu og skifte til Appelskov-bussen, som jeg ikke vil kunne nå, fordi toget var en halv time forsinket, så jeg ikke kunne nå fra banegården og ned til busterminalen i Aarhus. Så jeg ringer til min daddy, og så er alt vist good to go. Og min lille bror der, Rink. Nej, det blev ikke i dag. Så skal vi mod København. Kom her. Vi lige sidder 3,5 timer i bus, så det er læks. Venter. Kommer der folk? Det bliver pinligt. Vi skal snart med flyet. Finally! Så er vi kommet til hotellet. Herover er den 5 minutter i 1, og det vil sige, at den er 5 minutter i 2 derhjemme, og vi tog hjemmefra kl. 13.00 i eftermiddags. Så det var en lang tur. Og nu går jeg i seng, for jeg er ved at kollapse. Hej hej! Så siger du, ikke filme, når jeg ikke har en undring. Så er det første dag i London! Og vi er på vej ud af hotelværelset, vi har spist morgenmad, og nu skal vi i London, eller til London, så følg med! Vi har fundet Primark, og vi går direkte ud. Primark åbner først om 10. Så. Alle butikker har lukket, så vi prøver at finde, hvad hedder det nu? Turistbusserne. Sightseeing-billetter, så nu skal vi bare finde bussen, og vi skal ud og sejle. Jeg glæder mig fucking meget. Vi ses igen. Jeg vil virkelig anbefale det her. Det er fucking godt. Ej, det gynger, Emma. Fuck, det gynger. Vi skal ud og sejle nu, og det er med i vores billet til det der City Cruise. Det er mega fedt. Ja, hvor sådan kan jeg. Nu prøver vi at finde noget mad. Fedt. Det er så koldt. Mega koldt. Jeg skal bare noget at spise. Det er ikke en god vinkel, jeg har fundet.
Det er for at gøre det mindre akavet i offentligheden. What the fuck? En lyserød limousine. What? Er du træt af dit nuværende job, så forestil dig at være ham her. Hvad siger du til det, Emma? Det er en aldrig at sætte en kvinde nøgne, der. Det er Skal vi ind og se dinosaurer? The Toy Story Museum. Jeg ser godt nok træt ud. Men det er jeg også. Kan I se Emma? Kan man se hende? Peger på dig? Okay. Det var alt for min vlog part 1 i London. Det var meningen, vi skulle have været ude og shoppe rigtig meget. Men vi endte med at komme ud på busture. Kan I se den? Det var simpelthen mega godt. Man kunne transportere sig rundt i hele London på dobbeltdækket bus. Det blev en sygt sightseeing tur i dag. Selvom vi skulle have været ude at shoppe. Så jeg tror, vi shopper amok i morgen, som I kan se i min part 2. Jeg har købt engelsk slik nede i den her pose, der ligner en hundelort. Jeg håber, I kunne lide videoen. Giv den et like, hvis I kunne. Abonner, hvis I har lyst til det. Hej hej! Skal jeg gøre det?